Okay, den sidste afslutning, den blev lidt hurtigt afsluttet, fordi jeg skal skynde mig lidt. Jeg skal skynde mig at have en sapling, sådan så jeg kan gå under jorden og plante den. Okay, mens det der, det lige decayer. Vi kan ikke komme ind i testen mere, fordi der var nemlig nogle bones. Wow. Hvad var det? Oh, sapling. Yes. Vi går under jorden igen. Men kun lige hurtigt. Ikke der. Fuck. De følger bordet. Vi går lige hurtigt herover. Åh, hvad er det egentlig nervepirrende? Jeg må bare ikke blive set. Vi skal under jorden hurtigt. Jeg går under her. Ej, vi har heller ikke noget mad jo. Fuck. Okay. Tag nogle får. Kom, Jellix. Du kan godt. 4. Det kan vi godt overleve på. Tør jeg ved med. Fordi jeg kan huske, at dengang de stadigvæk... Åh, det er kun flyttet tilbage på Team Rød også. Nej. Jo, det er flyttet tilbage. Og han har fuldt liv. GG. Okay, jeg har nemlig en plan nu. Vi skal have skaffet nogle æbler. Vent lidt. Jeg vil gerne lige hurtigt over og tjekke til det der træ egentlig. Ekstremt farligt. Står border egentlig ikke stille nu? Det er jeg ret sikker på. Det leder bare efter os. Æble! Please! Hvor er der et til her? Ja, border er så stille nu. De sagde, at de løb rundt om bordet. Jeg er virkelig bange for, at de lige pludselig bare vil komme og wreck mig. De er jo trods alt et tremandsteam. Og jeg har ikke nogen rods, så jeg kan ikke få nogen combos. Det kan jeg altså ikke vente på. Jeg bliver nødt til at prøve og få et apple. Og nu et æble i det mindste. Jeg vil bare så gerne regen. Tror ikke der kommer et æble. No. Nej, okay. Nope. Det er bare sindssygt farligt at løbe rundt her. Jeg vil virkelig gerne lige scout hvad der er over på den anden side af den bakke. Skelet. Well, så tror jeg ikke, der er nogen i nærheden. Ja. Gør det manuelt. Okay, det er det lidt sært. Det er bare et lille bitte æble. Nope. Vores hus, no. Vi må hellere få nakket en masse af de her træer her. Er Fred død? Er Fred død? No,
Fred, vi kunne have teamet op og alt muligt. Så vælger du bare at dø. Skelet lige der. Fuck. Nej, nej, nej. Yes. Bum, bum, bum. De sidder sikkert spektater meget muligt. No way. Jeg skal have det der mad der. Ja, jeg skal have noget mad. Har vi ikke en kiste? Mad. Du ryger ind der. Vi har nogle saplings, though. Jeg skal lige hurtigt have lidt mad. Bliver det nat nu? Jeg ved ikke, hvor de er henne. Nico og dem, de er nok under jorden. Vi skal altså lige have hugget nogle flere træer her. De må vel være lige under mig så. Møj! Okay. Jeg kan ikke lide at stå her. Jeg tror næsten de to teams det er under jorden så. Mav. Okay, border det lige der, ikke? Hvis de var oppe, så havde vi jo set dem nu. Okay, væk med dig. Det afgiver bare, hvor jeg er henne. Det kan vi ikke lide. Vi har heller ikke nogen bue, faktisk. Vi har heller ikke nogen pile, så der er ingen grund til at lave en bue. Tør jeg ikke? Jo da. Jeg fik et æble. Yes! Nej. Nej, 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 nej. Fuck. Shit, jeg fik et chok. Hvem er det? Det er Benjamin Fossi og Mathias. De er langt væk endnu. Hvad mindre de croucher ud på marken? Jeg må hernede igen. Okay, vi har et æble nu, dog. Nej, nej, der havde vi ikke noget. Syv. Nej, den skal derovre. Der var lige hurtigt en dobbelt kiste. Så lige kan det. Vi har bare lavet så mange dobbelt kister. Det er bare mærkeligt, at vi ikke tager med mere. Havde vi nok guld? Vi har masser af guld. sådan der. Skal vi spise det? Jeg tror, jeg venter med at spise det, til jeg ved, at vi har fået et til.
Indtil da, så smider jeg lige hurtigt det her i her. Kun det vigtigste faktisk. Jeg tør ikke at smide, eller ikke det vigtigste hedder det. Jeg tør nemlig ikke at smide sådan nogle andre ting, som diamonds og sådan noget. Fordi hvis de tager det lige pludselig, kommer ned og finder det, så er jeg lidt fucked. Jeg vil gerne have crafting table med os. That's it. Og nogle blokke på hånden. Kunne være rart også lige her. Bum bum. Vi har det hele. Alt hvad vi skal bruge, har vi i hånden. Åh, her. No way. Nej. Vi døde. No way. Fuck. GG. GG. Well, det var Cassiopeia UHC sæson 5. Ja, yeah, rip. Skal vi lige hurtigt se, hvad... hvor de er. Det er altså også bare trist, de finder mig. Og der flyver knaster. Ja. Ej, hvor er det trist, de finder det. Well, de kunne nok se mig. For at sige 13 liv. Han har lige regeneret. De fik mit golden apple, jeg skulle have spist det. Jeg så dem jo. Mikkel flyver rundt der. Well... Kongsi. Ej, det er altså også bare stacked. Er du dum, mand? Well, jeg tror, jeg cutter her, og så tager vi sådan en afslutning med, hvor jeg lige optager, hvad vi går og siger, og sådan noget til aller sidste, hvor vi siger GG og tak for kampen og sådan noget. Så ja, det var Cassiopeia UHC sæson 5 fra min side af. Tusind tak, fordi at du så med på det her, og så ses vi lige om lidt, hvor vi hopper over til de andre. Sorry, ja. Yeah. Ja, jeg synes altså ikke, det var færre til sidst. Jeg blev bare ved med at løbe, og så kom jeg. Jeg synes heller ikke, det var færre for at han bare kunne se mig under jorden. Jeg er stolt over, at jeg fik det. Det blev så et name tag, og så... Vi havde sådan en stack roll, og vi havde ikke nogen jæbler. Jeg er stolt over det første death. Mathias, kunne I godt bruge vores gerbel selv over? Havde I nogen? Ja, jeg tror, vi havde et par stykker. Vi havde fucking meget guld. Ja, vi havde næsten en stack, men vi havde ikke nogen æbler. Ja, lige præcis, det havde vi også. Jeg nåede lige at få et golden apple, så når jeg ikke kan spise det, fordi så dør jeg. Vi fandt først diamonds i like episode 5 eller sådan noget. Vi gjorde det. What? Vi gjorde det fucking hurtigt. Mig og vi alle tre havde halvt diamond gear i level. Ja, hvordan fik I det? Var det bare, at I drabte folk eller hvad? Nej, det var fordi vi minede bare godt. Ja. Det er jo helt utroligt. Vi er meget efter diamonds i helt vildt lang tid. Vi spawned også i det der planesfire, hvor vi dræbte hot team. Der spawned vi med en masse køer. Ja, vi spawned helt, altså vi spawned sindssygt. I skal lige se det billede der. Okay, jeg ser det. Billedet. Hvis I ikke kan se det, så er det pisse der for billedet. Wow. Nej. Wow. So sad. Jamen, ej, Mathias, så døde du. Ja, yeah. Så vandt jeg ikke alene, eller hvad? Siger du, Nico, jeg fik dig, mand? Nå, skal vi høre nogle gode historier? Nogen, der oplevede noget spændende? Jeg har en rigtig god historie, hva? Faktisk. Hvad var så det? Det var mig. Så, Det var Benjamin, der skød. Drenge, alle mine episoder er på 20 mænd, please. Præcis. Carlsen, han blev shot by Benjamin. Okay. Og så flygte. Hvad siger du, Chris? Og det var pisse, jeg fik der, okay. Judix, hvad sker der for den base, jeg lavede? I bustede jer selv. Lad Chris snakke! Hallo, boys. Er der bestemt et dato for, at vi lægger det op? Ja, vi skal nok lige forlade en plan. Hvad? Vi skal nok lige forlade en plan. Ja. Hallo, jeg er faktisk stolt over at have det første. Ja. Er vi ikke enige om, det var 6 episoder, vi kom op på? Nej. Nej. Var det 7? Var det 7? Ja. Okay. Det var det. 8. Jeg kom op på 13. Men kan jeg op. Nej, prøv lige vent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, 8 episoder. Er det går nok godt. Jeg kom op på 4. Er det med introen, eller hvad? Ja, 8 med intro. Okay. Der er faktisk en, der har en dødshistorie at fortælle. Ja. 8 med, hvor vi står oppe i spawn. Det er det helt. Altså, jeg tror, det er første gang. Altså, er det ikke et fint hus, Emils hold, det byggede?
Fuck, ja. Fedt. Og ved jeg, gul hold, ikke? Gul hold, I rated det bare. Ja, ja. Ja. Hvad skal der ske? Hvilke ting rated gul hold ikke, er mere spørgsmålet. vi var sammen, vi spillede passiv i starten, fordi mig og Mathias havde mistet halv liv på grund af random fire, der blev sat. Og jeg tænkte, hvad? Og så spillede vi passiv, og så rettede vi lige op på det hele og under.